Christen Købkes maleri fra doseringen, der afsløres det på en infrarød optagelse, at der har været en ekstra person i båden, siddende ud til højre, en kvinde med kyse, og holdende en parasol, sådan lodret, som om hun hilser ind til kvinderne på broen. Man kan måske også svagt ane skyggen af det under faglaget, hvis man går lidt tættere på og ser. Og det er jo rigtig sjovt, at vi så kan afsløre, at kunstneren faktisk har ændret sit billede. Selvom det måske ikke er så tydeligt at se undertegningen i Købkes maleri fra doseringen, så er det i hvert fald tydeligt i et andet billede af Købke, nemlig havetrappen.